Hej alle sammen og velkommen til den her video. Vi har siddet det meste af formiddagen ude i haven, bare i bikini. Ej, mit hår skal have nyt solen. Jeg har ikke haft rent hår, efter vi har siddet ude og fået solcreme på, men sådan er det. Lige nu er vi simpelthen på vej ud til noget sjovt sammen med børnene. Ja, det er vi nemlig. Vi tænker på, at vi vil køre ud til Borup i pandekagehuset. Nemlig. Og vi har været der før, men jeg tænkte, så kunne vi gå og kigge og få en pandekage og lige hygge os lidt sammen. Så se med på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanneville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Var du smart, skat, men du tror ikke, du får det for varmt? Nej, jeg har en t-shirt inden også nu. Så du bare kan tage den af? Ja, men du er altså også smart, Sofia. Ja, er der noget sådan specielt, du tænker på, du gerne vil købe? Nej. Ude i Mosehuset? Jeg tror faktisk, det hedder Mosehuset. Ja, det gør det også. Eller vil du bare gerne gå og kigge lidt og have en pandekage? Jeg tror bare, jeg kigger nu. Ja. Malle skældes over til en veninde i dag. Ja, vi sidder lige og venter på Malle her. Malle skældes over til en veninde i dag, men da hun hørte, at vi skulle ud i Mosehuset og have pandekage og gå og kigge, så sagde hun, det vil jeg rigtig gerne være med til. Så det var også hyggeligt lige at få lavet lidt med børnene her, mens de også har fri. Og ja, men jeg optager, når vi kommer frem. Er du klar, Malle? Det var godt. Så tror jeg, at vi alle er klar til at køre ud i Mosehuset. Glæder jeg, Pia? Ja. Er der noget bestemt, du skal have, Malle, eller skal du bare have en panik her og kigge lidt? Okay. Ja. Jeg håber så, at den der kat er der. Altså mig. Var der en kat? Ja, ovenpå. Nå, den der lå ved nissefar. Og Malle elsker katte. Ja. Ja. Ved du hvad? Jeg er sikker på, eller ikke sikker på, jeg håber katten er der. Jeg tror, det er. Det tror jeg faktisk også. Sofia, skal du have lakridsrod igen? Nå ja, der er muligt slik, man kan købe, og gammeldags candies, og kaffe og te. Og... Ej, Sofia købte jo også en gren, man kunne tykke på, hvad er det nu, der hedder? Lakrids. Nå, lakridsrod, det var det, du sagde selvfølgelig. Jeg ville gerne prøve en, hvad hedder så, kan man også gøre det bare med vanilje? Eller kan man Ja, det er en tykker, man ikke på en vaniljestang, skal jeg? Ja. Men det er rigtigt, der er noget, der hedder en vaniljestang, men der bruger man korn med indeni. Det er ikke sådan en, man går og knæver på. Det man kan få candies derude. Ja. Det er jo sådan sukkerkrystaller. Ja, mor hun havde dem altid i Oslo. Ja. Nå, det var sådan en candiestænger, jeg brugte min te. Ja, det kan man også få. Ja. Nå, men skal vi ikke tage afsted? Mad er så dejligt, og det er ude i en skov, og der er sådan en dejlig ro. Ja. Åh, oh, der er så mange fine ting. Så er vi ankommet til Mosehuset, og nu er vi rundt og kigge på søde og hyggelige ting her. Ja. Er der noget, jeg har planlagt, I skal have, eller? Nej. Ja. Jo. Hvad er det her? Flødekarameller? Jeg tror, det er flødekarameller, ja. Ja. Og hvad står der på den her øl? Jeg skal lige se. Det er en jagtøl. Ja. Og den her, Sofia, prøv at se. Der er så mange spændende ting. Ja, den lyder da rigtig fint. Ja, og skal vi prøve at gå lidt ned her? Heroppe, helt oppe under loftet, er der små dåser her. Ja, prøv at se her, skat. Ja. Skumfiduser, hvis man er til det. Åh, ja. Flotte farver, hva'? De er virkelig flotte. Ja. Og hvad er det? Karamel? Karamel, ja. Der er rigtig gode gaveidéer her. Det er der. Ej, Thomas, der er fransk nougat. Fransk nougat, det kan vi klasse jo godt lide. Thomas. Eller jeg kan lide. Ja, mest dig. Ja, der er også skumfiduser. Du kan købe den i din yndlingsfarve her. Ja, ja. Ja, der er krydderier her. Hvad siger du der? Åh, hold da op. Ja, det er da godt nok. Den er så sød, den skal. Det er da helt vildt, hva'? Ja. Det er da helt vildt. Man får lyst til at købe det hele. Ja, det gør man da. Kom her. Se, der er sennep og barbecue her. Tak, måske. Er det en lille vase, tror du? Ja, det tror jeg. Til en enkelt rose, måske. Sofia vil lige vise dig noget. Hvad er det? Er der smagsprøver? Ja, og så skal vi tage sådan en døb i. Hvad er det? Det ligner grøn pesto. Hvad står der der? Pizza pesto står der. Pesto persille pesto. Og hvad er det her for noget? Det er
Det er Waikiki dip. Så der er Waikiki dip og pesto persille og pizza pesto. Mm. Hvad er det? Det var dem, Sofia kom til at købe forleden. Og papaya. Hun troede, det var en TikTok-trend, og så kom ja, til at købe det. Det er rigtigt. Nej. Her er også noget, man kan smage. Det er sommerdøb. Så er der tørret kiwi. Tørret kiwi? Ej. Ej, der ser lige godt. Det er lige før, vi skal taste-teste. Ja, det kan da godt være. Nu har du taste-testet en tørret papaya. Ja, det har du. Sofia, der er din yndlingsfarve hernede. Ja. Så kiwi, det gør et eller andet noget i munden. Ja, det synes jeg, jeg har hørt før. Ja, det giver det noget klø i munden, eller hvad? Nej, Thomas, det er ikke på pladen. Hvad står der? Summer feeling. Må jeg se en gang? That's summer feeling. Ja, den er altså noget til at købe. Så vil jeg også købe dem her, som vi kan taste-test. Ja, men dem snakkede Sofia godt om. Ja, dem synes hun så spændende ud her. Jeg kan spørge, hvis hun skal forbi ham, ikke? Ja, man finder altid et eller andet her, ikke? Fordi der er så mange fine ting her. Ja. Det er virkelig også god gavebutik, hvis man skal købe noget, ikke? Jo. Ej, skat, der er også her. Hvad er det? Den er altså også nødt til at skal have. Oh, hvad? Oh. Hej, sommer. Hallo, sommer. Hello, den er altså også nødt til at skal have. Du har også en med yoga her. Ja, og jeg synes, de her to, de er bare lige, hvad jeg har brug for i dag. Ja, de er så fine. Se det her. Astoria Kaffe. Telefon Horsens. Hey, den er altså sjov. Den er rigtig fed egentlig. Ja, hvad skal man sige? Ja. Hvad kalder man sådan den er retro. Nostalgi? Den er retro. Total retro. Prøv at se herovre. Har du set herovre, Skæn? Ja, hvad er det, Skæn? Det var bare sådan nogle kiks her. Ej, dem har vi engang købt, og vi døbte med noget. Det kan jeg godt huske. Måske skulle vi købe nogle? Ja. Ja, tag en pose, skat. Så kan man døbe det. Ja. Tunsalat, eller hvad man kan. Ja, det kan vi da lige. Ja, det overvejer vi lige. Og hvis jeg katten er der. Koster 40 kroner. Ja, vi går bag pigerne, ja, så skal vi se, om katten er der. Ja, det gør vi. Det er jo heroppe, at nisseafdelingen er. Og de håber katten. Åh. Gå op til nisseafdelingen. Kan du gå op med den der kurvskin? Der er meget, det er en meget stejl trappe, det her. Ja. Det var herover katten lå sidst. Ja. Nej. Ah, så er det jul igen. Ja, hvor er det hyggeligt. Så er det jul igen. Se, der er også et juletræ her. Nej, hvor er det hyggeligt. Og hernede er der også nisser. Og alt muligt spændende her. Ja. Er der noget, I har gået og tænkt på, I skulle købe? Nej. Nej. Kun katten. Kun katten? Altså den levende kat, snakker du om nu? Ja. Okay. Det er godt, mand. Jeg kan ikke prøve at sidde der nok. Jeg kan, så jeg ikke kan. Åh, du bare den ikke bare så sammen, skal jeg? Kan ikke få med katten endnu? Ja, nej, jeg tror, at katten er ude. Nej, der er også en lille. Jeg tror altså godt, den kan gå i stykker, Sofia. Jeg kan ikke nu. Men vi skal jo også ud bagefter, så må vi kigge efter katten. Åh, oh, der var en. Nej, der var en gyngefår, tror jeg, det var. Åh, det var da en sød lille påskekylling. Ja. Er det en vædder? Ja, det finder. Er det en vædder? Om det er en vædder? Må jeg se en gang? Ja, så hold den. Altså, det er stjernetegn? Ja. Okay. Altså, 23. i 8. til 22. i 9. står der. Fordi jeg kan ikke finde den. Om det er en vædder, det kan jeg ikke helt sige dig. Der er i hvert fald en jeg kan ikke huske, hvad det er for en stjernetegn, der er i den periode der. Det kan søge. Prøv at se, det her, det er jo i hvert fald skorpionen, ikke? Ja. Det er en skorpion, den er der til at huske i hvert fald. Hvad står der her? 23. 10. til 21. 11. Jeg finder mors stjernetegn. Tvilling. Og der, er det tvillingen? Det er du ret i. Det er tvillingen, ja. For mor tvilling. Det er en magnet, Thomas. Hvad har jeg fundet? Det er bare en magnet. Jeg synes bare, den er cute. Åh, det er den der også. Hvor er det, den har du også? Det, men altså, jeg lidt uden for sæson. Jeg må prøve at styre mig lidt med hjemme, fordi jeg har svært med det. Nu skal jeg vise dig noget. Pas på, du falder ned ad trappen. Ja.
tager bare lige den her. Den synes jeg faktisk også er cute, hvor man kunne skrive velkommen. Velkommen, ja. Og god jul. Prøv at vente op, så kan du se de mest gammeldags kravlenæs. Det ligner sådan nogle kravlenæs, der er på. Åh ja, dem kan jeg godt huske. Jeg sidder og har fået nogle kæmpe. Og herovre er der også der er meget sødt over det næselandskab. Så men så skal du se, hvad jeg ønsker mig næste gang, det bliver jul. Den der. Hvad? Den der ønsker jeg mig næste gang. Nej, den er altså også virkelig flot. Kan den køre rundt? Den er virkelig flot. Lad os se, hvad den koster. Den ser dyr ud. 2.995 kroner. Den er også virkelig, virkelig flot. Så er vi nede igen. Ej, kan du huske dem her? Nej, dem købte vi én gang, Thomas. Dem købte vi sidste gang. De var altså virkelig ja. De var rigtig gode. Og fudge. Thomas, vi har også fået et stykke lavkær her. Nå ja, ej, det, det er rigtigt. Have nogle af dem det, har vi altså det har vi også købt en gang, ja. Det er også fransk nukker med noget frugt i. Ja. Wow. Det er ikke nogle lækre ting her, hva'? Fudge med vanilje. Hvad Malle, det er lige før man skulle købe sådan en, hva'? Er det ikke den der, vi har? Jo, det tror jeg faktisk, det er. Sådan nogle lækre romkugler, ikke? De er sikkert også dyre, ja. Ja. Alt sammen her er også noget delikatesse noget, ikke? Så er der kaffe herovre. Ja, det dufter så bare der kaffe. Ja. Hvad søren er det her? Gin og tonic popcorn. Thomas. Hørte du det? Der er gin og tonic popcorn. Ja, men jeg må ikke så meget lige nu. Man hører noget candies, hvis pigerne vil smage candies. Jo, men det her det er sådan, man fik i gamle dage. Men jeg tænker på det der. Candies, det er også candies. Ja, det er også candies. Det er bare som pinde. Begge dele er candies. Men nu kan det også være, at I heller vil blande noget fops. Om det er rustet så? Jo, det tror jeg, det er. Hold da, wow. Er du galt, de er store? Men det er godt. Prøv at se, hvor store de er, de rustet søm her. Det var da helt vildt. Det var da helt vildt. Ej, der er mange lækre ting. Ja, der er også karamelstænger her. Der er kristænger her. Ja, der dufter så dejligt her. Ja. Så er vi nede i teafdelingen her. Der dufter. Skal vi blande lidt til mig? Nej, jeg har ikke købt derhjemme, men der dufter et helt fantastisk. Dufter himmelsk. Ja. Ej, hvor er det flot vejr, hva'? Nu skal vi over til pandekagehuset. Det ligger lige ved siden af mosehuset. Lige herovre. Hold op, der er mange mennesker her. Så sidder vi lige her i skyggen, og vi tænker lige at vise jer, hvad vi fik shoppet ind i mosehuset, og Thomas og Sofia er ved at købe pandekager, så det er jo lækkert. Det er lidt til sidst. Det tror jeg ikke, jeg nåede at få noget. Vi ser, der er også andre, der råber det videre, ligesom mig. Ja, de er rigtig gode, især hvis man har et eller andet ost eller tunsalat eller noget. Og hvad var der mere, Malle? Hvad er det? Det er sådan noget bøjs, ja. Ja, jeg troede, det var en banan, der var dyppet chokolade, men det var der altså. Ja. Den ser altså også god ud. Sådan en købte dig og Sofia, ikke? Nå ja, så var der dem her, jeg købte. Fordi jeg synes, det var rigtig søde til at hænge med ude i haven. Ja. Og sådan en paraply. Paraplyslægterne, de synes jeg bare er enormt søde. Nå, Sofia vil gerne smage rusten bolsje. Åh, det er godt nok kæmpe, hvis ikke hun kan lide det, hva'? Ja, så kan jeg bare på det. Ja. Tørret kiwi. Tørret kiwi. Spiste du en af det andet i går? Det tørrede frugt i går, Sofia ikke kunne lide? Nej. Nå. Så er der en til. Hello, sommer. Ja, det synes jeg altså også er fint. Ja, men de der paraplyslægpinde, jeg synes bare, det er enormt søde, Malle. Og vi kan sidde her og kigge ind i butikken. Det er virkelig et hyggeligt stråtægt hus. Ja, men jeg købte en del. Jeg synes, det er meget sødt. Det var egentlig bare det, vi købte. Og hvad gav vi? Gav vi 200 eller andet for det her? Okay.
Men der er altså bare noget idyllisk ved at sidde i sådan en stor skov. Og man kan også sidde derovre indenfor, hvis man har lyst. Men vi har lige valgt at sætte os her i skyggen. Ikke, Malle? Malle, vil du lige hjælpe far? Og hvad er det der nu? Hyldebærsaft. Hyldeblomst. Hyldeblomst. Ja. Det smager ret godt. Det kan du godt lide, ikke? Det fik du også til skam, vi var her. Jeg skal være med at drikke så hurtigt. Ja. Glæder mig til, at du kommer med pandekærne. Så sidder vi bare og hygger her, som om vi er på skovtur, og de har de dejligste pandekærer her. Og jeg er den eneste, der lige nøjes med min kaffe latte, men det ser altså virkelig lækkert ud. Og de laver højst 20.000 hvert år. Ja, det stod der. Nå? Er det rigtigt? Jeg har ikke ødelagt min lovmand. Nå, undskyld. Er det rigtigt? Stod, de laver 20.000 med pandekær om året. Nå, okay. Og dem her, det er jeg jo helt fan af. Det var det ikke om munden. De her hyldeblomster, hva'? Ja. Det er sjovt, ikke? At det er sådan lidt lokalt lavet, ikke? Jo, det er det. Så, men ej, hvor er det smukt, hva'? Ja. Wow, nogle flotte dage, vi har haft her. Det er så skønt. Det er lige, hvad vi har brug for. Fuglekvidder, idyl og stillhed og fuglesønger. Og imens er meget Malle også vist, hvad vi har shoppet. Så tak, fordi I så med på den her video. Jeg håber, I synes, at det var en hyggelig video, og vi kunne inspirere jer. Men tak, fordi I så med. Husk at abonnere og give videoen et like. Og så ses vi snart igen. Hej hej. Hej, hej.